Velkommen til Wine Factory. Dette er afsnit 200. Og det bliver et meget langt afsnit, kan jeg høre. Jeg snakker sådan her hele afsnit. Godt nok. Jamen, så velkommen, tror jeg... velkommen. Hej Rasmus. Hej Morten. Rasmus Geis. Morten Mærkjørgensen. Hyggeligt at være med her i dette, hvad skal man sige... Ja, afsnit 200, som du siger. 200. Endnu en epoke af noget, hvor vi nu har rundet yderligere, altså 100 afsnit var stort. 200 afsnit er jo så faktisk dobbelt så stort. Det er nemlig rigtigt. Det synes jeg er ret vildt, vi er nået hertil. Mm. Vi startede tilbage i, ja. Hvad var det? 09. 09, ja. Det var dengang, at der var noget, der hed IT Factory, som der gik ned. Og det er, hvis du har undret dig over navnet Wine Factory, så er det simpelthen, fordi da Steinbacher korthus væltede, så byggede vi et nyt op. Så det er for navnet Wine Factory, og det er jo nok kommet lidt længere, end vi egentlig troede til at starte med. Det ved jeg ikke. Vi startede mindre hobby ting for sjov, og købte domænet, fordi det var da meget sjovt, Wine Factory. Se, hvor vi kunne føre hen, og det førte så lidt længere, end vi faktisk havde regnet med. Det må man sige. Altså, det er jo virkelig, især på grund af... Seerne, altså, ja, det så følger med og smider kommentarer. Altså, vi er jo blevet nogle kommentar junkies. Vi kan jo godt lide, når vi får en kommentar på et eller andet. Det er fedt at få noget feedback. Sjovt at snakke med også, selvfølgelig. Og men, så selvfølgelig alle dem, der har sendt vin over igennem årene. Præcis, det har jo, altså, man kan sige, bloggen har åbnet døre for os. Nemlig, og de har hjulpet os super godt. Så. Alle de vinforhandlere, der har sendt vin, man kan klikke op i vinforhandlere heroppe i feltet. Så er der listet lidt om alle dem, der har ligesom, sendt noget vin. Mm. Gå ind og tjek dem ud, hvis det er. Ellers så står det altid under bloggene. Det har jo selvfølgelig været en måde at åbne dørene på. En anden har jo været, når vi er ude at rejse. Ja, vi har været en tur i Champagne. Ja, hvor at mange af vinleverandørerne til her til Wine Factory har været rigtig, rigtig søde til at arrangere besøg derude for os. Ja, det er rigtigt. Så vi kunne få nogle rigtig gode besøg. Mm. USA var vi sidste sommer. Hvor igen, bloggen har faktisk i kontakt med en masse sjove mennesker, blandt andet for eksempel Peter Vork, som vi har haft med flere gange, både i Danmark. Og i USA. Ja, som jeg boede hos i 4-5 dages tid. Og det er jo helt klart også på grund af bloggen, at han har fundet os. Ja. Og det er ligesom, det er fedt, synes jeg. Det er sjovt. Det er en sjov rejse, indtil videre. Det er lækker. Ja. Og en rejse, som der meget gerne skulle fortsætte, synes jeg. Det håber vi da. Ja. Det håber vi. Vi stopper i hvert fald ikke med at drikke vin. Nej, det er det. Vi stopper ikke med at drikke vin, og vi synes jo, det er hyggeligt at optage. Det er jo sjov ballade og hygge for os. Og vi vil gerne informere folk om vin. Vi vil gerne ligesom skubbe lidt til folks vinpræferencer, horisonten, hvad de drikker. Ja, ja. Vi har ikke noget mål om at komme ud og være en eller anden stor international anmelder om, der skal give 90-100 point, og så kommer vi lige til at smage sådan. Nej, vi siger, hvad vi mener. Vi siger, hvad vi mener om vinen, og prøver at smage de der ting, som du måske ikke finder nede i Føtex. Nemlig. Til træ for en hund. Ja. Det vil vi også gerne smage. Vi vil også gerne smage noget lidt mere nichepræget, lidt mere sådan unikke. Ja. Det bringer os nok over på, at vi skal smage det her afsnit. Det bringer os en lille smule her med... Afsnit nummer 200. Ja. Vi har haft mange ting op at vinde. Det har vi. Vi har både været øst og vest. Ja, vi snakker om, skulle det være... Og vi endte faktisk øst. Skulle det være stor champagne? Skulle det være et eller andet festligt halløj? Skulle det være en eller anden kæmpe vin, 100 point, en eller anden wine anmelder? Ja. Der har vi så gået lidt den anden vej. Ja. Fundet noget fuldstændig skævt. Jeg har fundet slovensk vin, Syrah, lavet på Syrah, ret sjovt faktisk, Slovenien. Noget af det vin, der blev drukket mest af i den vestlige verden faktisk, eller vestlige verden, også til den vestlige verden, men altså i Vesteuropa, der er det faktisk meget anerkendt slovensk vin. Og lad os sige, de laver mest hvidvin faktisk. Altså når du siger Vesteuropa, det så er østeuropæiske lande? Eller? Ja, det er, altså, ja, det er nemt, ikke? Selvfølgelig Frankrig er jo mest drukket, og Italien og så videre. Men altså, er de østeuropæiske lande, er det der sådan, er mest drukket i Vestland også. Så hvis man skal være meget grov, så deler det på den måde. Men egentlig laver de egentlig mest hvidvin. De har sådan tre meget store hovedregioner, der alle sammen ligger omkring nogle floder faktisk. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, fordi det er sådan nogle fuldstændig håbløse navn. Så det vil jeg altså ikke give mig ud i. Men der er i hvert fald et eksempel her på Syrah, og det er så endnu mere underligt, når de nu laver rigtig meget hvid. Blandt andet Weltriesling laver de på, og hvis man egentlig skulle tage en blå drue frem og fremhæve, jamen, så skal det være Blaufränkisch. Okay. Bruger de faktisk meget også. Så det er sådan lidt... Det er vi skal prøve at kaste os ud af, når Syrah for Slovenien. Det synes jeg er meget sjovt. Syrah er jo den her internationale kendte drue, som rigtig, rigtig mange forbrugere jo gerne drikker. Vi har snakket om den flere gange. Ja. Stort i Australien, stort i den nye verden, men selvfølgelig også i Sydfrankrig. Ja. Vinder mere med indpas. Altså, jeg tror, vi har snakket om, var det Cuvée Philipsons, nede fra
fra Rhone-dagen. Ja, Gigals, hvor ja. At det var 100% Syrah nærmest, han var gået over til nu, hvilket er lidt ja. Uhørt. Utraditionelt i Sydfrankrig. Altså, der blev i hvert fald en blandingsdrue. Ja. Så man kan sige, Syrah er jo blevet et godt brand, og Syrah er blevet en drue, som rigtig mange godt kan lide. Det er ja. Nok også derfor, det står så fremhævende på den her etikette, at det nærmest hedder Syrah. Ja. Men for Slovenien, spændende, 2006, ja. Så det er også en vin med, med nogle år på banen. Mm. Der ligger et billede hernede under, så man kan se det så godt på etiketten, og hvis man har lyst til at ligesom finde mere om det. Der ligger selvfølgelig altid et billede nede under afsnittet, hvor man kan se etiketten. Jeg får noget... Ja. ja. Nej, men det er sådan lidt utraditionelt syrak, ja, man, man forventer også en eller anden ja, bombe. Bombastisk ja. Sag. Fordi det er det, man er vant til, når man drikker syrah. Men det her delen, det er mere hen af Rhone-dalen nemlig. Ja. Det er mere det her urtede aspekt. Og så kommer der sådan noget... Altså, der er noget urte, der er sådan en lille mild kirsebærsovs. Jeg synes, der er motorolie over det. Hvis man har kørt en tur ind i sin bil. Helt sikkert, ja. Tankstationen motorolie. ja, et eller andet. Hvilket så også, ja... Det kan næsten give sådan hele associationer til Carmaneta fra Chile. Sådan. Det kan ja. Også engang dufte sådan lidt ja, motorolie. Det kan også godt komme den vej. Men meget sådan... det kunne man faktisk godt... Lidt afrundet i det. Ja, det er rigtigt. Man kan godt dufte i noget, der er noget alder på i hvert fald. Ja. Det er ikke, god, alligevel god harmonisk frugt, faktisk. Mm. Det ligger der... Ja. Smagen igen. Forholdsvis harmonisk. Forholdsvis afrundet, synes jeg. Det er ikke sådan... Altså, det er faktisk vellavet, synes jeg. Det synes jeg også. Det er ikke nogen stor sag overhovedet. Det er meget elegant produkt. Mm. Så det er nemlig altså, elegant. Igen, Rhone-dal Syrah. Mm. Mere elegant, mere urte, mere... Og klimaet her er jo noget andet. Altså, Slovenien, det ligger op til to store vinlande, kan man sige. Østrig og Italien. Og Italien, ja. Italien lige op til frivillige regionen, som også bare producerer sig så meget hvidvin. Så det er jo nok også derfor, de er mest kendt for deres hvidvin. Ja. For det ligger jo der i den der lomme mellem to store hvidvinsområder, kan man sige. Hvor meget alkohol er det med? Der er 13,5. Den synes jeg er en lille smule ude på lidt sidespor. Den er ret, den er rimelig hæft. Den har givet noget varme i halsen. Men det er ikke noget, der ødelægger vinen. Jeg synes, den er behagelig faktisk. Den smager fint. Der er nogle noter, der går igennem, som vi... Og det er den på det der motorolie, især i duften. Men også noget brombæragtigt på en eller anden måde. Ja, nogle lette skovbær. Ja, præcis. Og det går igen i smagen. Mm. Lidt støvet, lidt kælderet i det også. Ikke nogen, der bliver vanvittigt kompleks, men i det hele taget elegant må være ordet på den her vin. Mm. Så det er vellavet. Pointmæssigt, jeg er ikke helt oppe at ringe over det, det er ikke en 90'er. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Jeg vil sige et sted sådan en 6-87'er. Jeg vil ikke på en 87'er. 87? 7 eller 88, 87, 87. Altså, ja. Hvem forhandler den her, ved du hvad? Nej, det vil jeg faktisk ikke, men det jeg vil også komme ind på, det er faktisk rigtig godt fad også, faktisk. Mm. God struktur i fad også. Pris. Og 130 kroner, dem her. Hvor har du forfattet den? Jamen, det er jo den lokale... Okay. Ikke? Så den lokale vinhandler 130 kroner yes. fra Slovenien. Så nåede vi 200 afsted også. Ja. Så lad os... Ja. Det er sgu da meget godt. Lad os bare sætte tilbage og... Og nu er tilbage i den fine kælder. I den fine vinkasse her. Der er masser af vin omkring os. så har vi... Vi kan næsten ikke have det bedre. Nej, det er det. Lad os sige skål. Og tak for støtten indtil nu.